tilbage til den her video. OMG, det er længe siden jeg sidst har lagt noget op på min kanal. Men det er fordi at når jeg har haft optaget noget, jeg har haft optaget mange gange, jeg har hele tiden haft lyst til at lægge noget op til jer. Enten så går der noget galt under optagelsen eller under uploading, eller også så har jeg bare glemt at få det uploadet. For eksempel så har jeg en video hvor jeg så spiller med en der hedder Victor, som jeg også skal have uploadet her bagefter. Den kommer nok op sådan et par minutter efter jeg er færdig med at optage den her video. Og det lægger helt vildt lige nu. Men det er også længe siden jeg sidst var en penguin og scheisse. Ej, det er så fedt at være tilbage i stolen og optage. Specielt fordi at den her gang er der ikke noget at gå galt. Hvis det går galt, så skal I ikke regne med at se mig igen. Nej, ikke der med stemmer. Det har jeg sagt. Ej, nu skal jeg nok lade være med at joke. Det kan nemlig godt være, at der er nogen af jer, der er selvmordstakker. Og det håber jeg ikke, I har, fordi jeg elsker det. Det lyder så pervers. I ved, hvad jeg mener. Jeg ved, at der er mindst en eller anden af dem, der ser min video, der tog det pervers. Og undskyld, jeg snakker lidt lavt lige nu. Og jeg er svært ved at høre mig. Men jeg skruer lige noget fra mit musik. Fordi at jeg tænkte faktisk, nej, vi kan da lige okay, skruer bare lige ned. Ja. Jeg gætter ikke på, at det er for højt, fordi jeg har skruet rigtig meget ned for den. Og min sugarcane farm. Eller min cocoa beans farm. Den er væk. Jeg har overhovedet flere cocoa beans. Hvis jeg har så meget som bare en cocoa bean, så er jeg set. Ja, jeg har over en stack. Næsten 2 stack. Og det er bare et andet kist. Jeg har det. Altså, jeg skal ikke på. Det kan være, der er nogen, der har fundet mit sted. Vent. Kan jeg gætter ikke på, at de vil. Hvis vi nok også har kunne få på en eller anden måde. Jeg har ødelagt nogle træer eller sådan noget. Jeg har ødelagt min mine. Ja, derovre, det er ikke rimeligt. Jeg har ikke klinket nok til. Der har i hvert fald helt sikkert været nogen i nærheden. Om det er Royal Bacon eller hvem det er, der bor her. Det vil jeg faktisk virkelig gerne finde ud af. Undskyld hvis I ikke har claimet det, og jeg så lige kommer til at ødelægge lidt af jeres husmand. Gulddrengen, din lille lort. Jeg ved, at han kommer til at se den her video. Please. Fanden, har du haft været hernede? Men please find et andet sted at bo. Jeg tog det her sted, fordi jeg ville bo langt væk fra alle folk, der kunne finde på at bygge et eller andet stort. De skulle ikke ødelægge udsigten. Tak, gulddreng. Tak. Du har gjort min drømme til virkelighed. Eller mere min meget. Men for helvede da. At der lige var en, der skulle bygge. Det ødelægger det bare. Det ødelægger det gode humør. Gulddreng, det er din skyld, at mit gode humør det ødelagt. Ej, nu skal jeg lade være med at lægge så meget blame på ham. Det er blame på ham. Og jeg kunne se på min sidste video, der var ikke en eneste person, der kommenterede #blame og nu skal. Og hvis det er fordi, at I er i tvivl om, hvordan det skal staves, så prøv eller skriv det der. Jeg nåede vist nok sådan rigtig usærlig Shabir eller sådan noget. Ej, det kan jeg ikke huske. Jeg kan huske, han hedder usærlig. Men han bliver bare kaldt usær. Ligesom at ham der Rob Bacon kalder mig for skiller på noget. Ja. Det var efter mit gamle navn. Det navn jeg havde dengang hvor vi mødtes. Skillerdreng.dk. Rigtig selvfedt navn.
tager lige armor af. Men jeg har forresten også tænkt på noget nyt. Fordi at, man kan vel godt sige, at jeg kommer lidt tilbage til nogle gamle optagerutiner. Og så alligevel ikke, for der var ikke rigtig nogen rutine på det. Det var også derfor, at det hele gik kage. Der var aldrig noget rutine på det. Der var aldrig noget, der sådan skete på et bestemt tidspunkt. Så jeg har valgt nogle bestemte dage, at der bliver de forskellige ting. Onsdag, når jeg er færdig med et lille brandkadel, så tænker jeg, at jeg starter Sky Factory. Her starter jeg en single player Sky Factory. Og god, det lækker lige nu. Fredag, der bliver det fast Ringbyen. Ligesom den her, men det er det mest. Så meget pengeby. Men og så søndag bliver det tutorials. Og så bliver det vist nok... Ej, så kan jeg ikke huske den sidste dag, men så bliver der sådan en eller anden dag, det kan jeg ikke huske, hvornår det var. At vi tager et eller andet random. Vi tager et eller andet random, som I beder om. Så skal I bare skrive til mig, hvad I godt kunne tænke mig til den næste random. Og så skal jeg nok prøve at se, om jeg gør det. Så kan jeg se sådan, hvis nu en person tænker, du skal lave en Q&A. Og den så får 10 likes. Og der er så en anden en, der siger sådan, du skal lave en bibusset challenge, men så skal du lige få fikset noget cam. Hvis jeg kan fikse noget cam, og den måske får sådan 15 likes, eller 15, eller et eller andet, som der viser, at folk vil stille ved det, så gør jeg det. Og så kan det være, at den første med, hvad det nu var, det kan jeg ikke huske, Q&A, den bliver udskudt. Det kan være, at den måske bliver næste gang. Men det bliver lidt sådan noget. Det bliver ikke bare den første. Eller I skriver så sent, at jeg allerede har lavet flere videoer efter det. Og der kun er en, der har skrevet noget. Men sådan, det bliver den måde, det bliver afgjort. Og var der ellers andet? Så tror jeg egentlig bare, det er suicide-tid. Og det lægger helt vildt meget lige nu. Nå, musikken, den skal jeg lige huske at sørge for at give noget reklame for. Det er en livestream med Perfect Music. Gå ind og følg dem inde på YouTube. Jeg tænkte, jeg kunne huske, at folk de gad, at de kunne se dem. Jeg fik også en enkelt person af de der sådan 5, der stemte eller sådan, der sagde, at jeg burde, at måske noget andet musik kunne være godt. Og så tænkte jeg, kunne det være fordi, at I bare ikke kunne lide Nightcore? Det er jo heller ikke en særlig kendt musiksmag. Det er ikke særlig mange, der kan lide det. Her som jeg kender. Der er nogle få, der kan lide det. Og så tænkte jeg, måske noget andet. Og så fandt jeg dem her. Jeg gik ind på mit YouTube, tænkte, måske kan jeg finde et eller andet nyt musik, som jeg kan spille. Så nede i min sådan foreslåede anbefaling til dig box, der sker der så det, at der står der en livestream. Jeg plejer altid lige at kigge på livestreamene først. Jeg læser dem, og jeg er fucking glad. Okay, vi prøver at hoppe ned. Vi kan flere herinde. Med så meget lag, jeg har lige nu, så skal det. Det bliver rigtig noget. Ah, fuck! Retard! Fuck!
Vi har forresten ikke særlig mange penge, jeg skal indsætte her. Så ser jeg bare endnu mere fattigt ud. Vi har lidt over 3.500 i banken. Men det er der en god grund til, at vi gik fra over 30.000. Men jeg vidste nok, det var. Det var i hvert fald over 30.000, mener jeg. Eller også var det 13. Nej, over 13.000. Hvad fanden snakker jeg om? Til de der 3.000 et eller andet. Jeg har haft købt claimblokke. Og folk bare får den blok op. Det er folk, jeg har fået det. Jeg ved ikke, hvad det der. Og ekstra ting. Okay, det her, det bliver ikke. Det her, det bliver bare en lille random episode. Det her, det bliver ikke en episode af Pengebyen alligevel. Så vi smutter ind på min server, og så skal I se lidt af det. Vi skal sådan, jeg skal prøve at se, om jeg kan få nogen ind, og så spille lidt med dem. Fordi at hvis I godt kan lide at gerne vil ind og spille på min server eller sådan noget, hvis I nu har en Minecraft-konto, og I tænker, jeg skal lige ind og spille på en server, så skal jeg nok lige vise jer det, hvordan I starter den, hvordan I joiner den, det hele skal jeg nok vise jer. Og så når jeg viser det, så vil jeg lige fortælle jer lidt om nogle ting på serveren. Men jeg kan fortælle jer allerede nu, på fredag, et eller andet tidspunkt mellem klokken 5 og klokken 8 om aftenen. Altså klokken 5 om aftenen til 8 om aftenen. Der bliver det RP. Det bliver rimelig stort et. 1 eller 2 regnbøger. Og I skal være forsigtige, når I PvP'er rundt derinde, hvis Fiskab.dk han joiner. Ikke fordi han hacker, men han er gudrand. Han var nemlig en af dem, der var med til det. Skal vi lige se, om den rent faktisk er åben. Skulle den gerne være. Ja. Jeg har haft lavet en smule med det. Og jeg ved, han kan gøre sådan, at ikke kan gøre det. Så jeg tror, hvis der er en god grund til det. Men jeg har faktisk haft gjort sådan den, at efter fra den sidste person joiner, så skal der gå 60.000. Nej, 6.000 minutter til den lukker. 6.000 minutter, det er lang tid. Det er vist nok en time og 40. Nej. Vi tager lige en lille lommeregner. Så vi siger 6.000 divideret med 60 100. Så 100 minutter. Nej, 100 timer. Flere dage. Det var mega fedt, der skulle så lang tid. Men så er der selvfølgelig derovre. Så har vi PvP efter den røde linje. Og klar. Det var fredag den 30.9. i 2016. Lidt info. Mit Twitter. Jeg får lige lidt hjemmeside. Min staff. Hvordan I ansøger. Jeg skal lige skrive til min e-mail, hvis jeg skal What? Nå, der er en, der har købt reklame. Og så vores top donators, der er der en enkelt der har donatet en tur. Han har købt MVP+, men det er egentlig det, så vil jeg runde af her og ses.